Hansa. Det er Henrik Mos. Level 5! Der er noget galt med min hals! Beskriv langsomt, hvad der er galt. Jeg tror, der er noget galt med min trøjebold. Det lyder mærkeligt, når jeg suger vejret indad. Må man lade høre, hvordan det lyder? Det lyder nogenlunde sådan her. Nej, det var da ikke så godt. Hvis du vil, så kan jeg sælge mig til vores børende speciallæge, Valdemar Gunnar. Er de interesseret i det? Det lyder meget interessant. Stikker mig bare ham der, Valdemar Gunnar. Jeg kunne da ikke snakke med Valdemar Gunnar. Dags du! Jeg har brug for noget hjælp med halsen! Ja. Kan du komme herind på kontoret på fredag? Så kan vi lige se på den. Det lyder godt! Nu gik det fandme væk! Jeg er da glad for, at jeg kunne hjælpe. Jeg sender dig jo bare regningen.